Hos Agathas Royal Rengøring står vi for total rengøring inden for erhvervsvirksomheder og kontorer samt private hjem. Vi tilbyder rengøring i absolut topklasse og går aldrig på kompromis med kvaliteten. Vi laver altid individuelle beregninger på arbejdet, så prisen bliver skræddersyet til dine behov. Ønsker du at vide mere om os eller om de forskellige ydelser, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 53 37 74 00 eller besøg vores hjemmeside på www.agatharoyalren.dk.